Emilie. Hvordan er det at være på Jons Kapel? Det var mig, jeg var varm. Det lugter. Ja, det lugter altså af tis lige der. Gør det ikke også, Amanda? Der lugter af tis lige der. Der er nogen, der er tis der, ja. Nej, seriøst? Hvem har tisset der så her? Det ved jeg ikke. Det var måske så her. Jeg tror, det var Christian Lillehavn. Himmel er skønt. Hvad er det gang med mig? Jeg kan mærke, at jeg kan drømme, men jeg tør stadig ikke røre ved det. Du skal ned igen. Jeg vil stå med flere. Ja, det tror jeg også. Vil du se havfruen? Det var så meget Christian. Julie, få din røv herned og kom med mig hen til stranden. Hold kæft. Du kommer ned her, lille menneske. Er I så med på her? Okay, jeg kommer. Der er lidt op i gelé. Det skal der ikke. Jeg er mindre end dig, men jeg kan godt lide dig. Lad os tage til biografen og spise chokolade. Pio, hold kæft. Så er jeg inviteret Pio. Nej, så vil jeg hellere have en dinosaur som jeres. Okay, jeg kommer igen. Baby, are you down, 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 down? På de klipper her, skal se, hvad de ligner. Hvis vi kigger op på den aflange klippe her, så op på toppen, der sidder der en stor skildpadde i granit.